Nu skal vi have fundet ud af, hvorfor du, Lars, ikke vil have Helle Thorning-Schmidt som statsminister. Det skal jeg nok fortælle dig. Det er fordi, at Helle Thorning-Schmidt er den største bitch i hele Danmarks historie. Som der ikke engang ved, hvor han bor hen. Og jeg har flere tusind til med den røde regering. Nu skulle lige holde din kæft med til at snakke. Og jeg skal bare lige fortælle dig en ting. Lars, du skal i den, der vi følger skulle ud af studiet. Jamen Helle, hun tænker jo ikke på andet end Danmarks fremtid i forhold til dig, Lars. Vi flyver non-stop til Thailand, Mexico og Kenya til vinter. Jeg kan fandme godt fortælle dig en ting. Jeg har gjort alt for Danmark. Hallo, Willy, de dumme svin. Har du egentlig efter? Det er sgu i orden, Lars. Jeg vil bare sige, at jeg kan slå Lars Løkke Rasmussen til enhver tid. Når som helst og hvor som helst. Står du og tror mig? Ej, undskyld Lars. Det var slet ikke det, jeg mente. Det er ligesom mine valgløfter. Det er ligesom en ballon. Det er bare luft. Du er den fødte statsminister, der kan styre hele Danmark med én finger. Jamen, jeg er sgu glad nok for, Helge, at du indrømmer, at du er en taber. Det er jeg sgu glad for. Og Willy, du er sgu også fin nok, også selvom du er et dumt svin nogle gange. Og ved du hvad, jeg synes fandme, du har gjort det så godt i dag, så du må sgu gerne gå lidt før. Jeg kan følge mig hjem, jeg skal se Søren Ryge.